video, der fortæller jeg lidt om mig selv. Jeg hedder Sille. Jeg fylder 12 år den 16. maj 2013. Jeg elsker neglelak. Jeg elsker heste. Jeg elsker min mor. Hun er dejlig. Katte med til vores 2 katte. Mis, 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 miau. Den anden kat er udenfor. Hercules! Mis, mis, mis! Det var godt, at der var frit, for jeg skal tisse. Toilet! Det var det for den her video. Hej, jordboer.